Rigtig hjertelig velkommen her til The Morning Show. Mit navn er Plesbjerg. Vi skal kort forklare dig, hvordan vi arbejder med SEO, hvis du vælger at hyre os til opgaven. Vi arbejder i tre trin. Trin nummer et, eller step nummer et, det er analyse. Det er svært at vide, hvor vi skal hen, hvis vi ikke ved, hvor vi kommer fra. Er der nogle muligheder på dit site allerede nu, for at vi kan forbedre nogle af de lavt hængende frugter relativt hurtigt? Hvilke keywords ranker du for allerede? Hvor langt er du nået med din optimering? Du får en rapport, som du kan bruge efterfølgende, både til at track det arbejde, som vi har gjort for dig, men også som du kan arbejde efter selv. Det er afgørende, at vi ved, hvor vi skal hen, og det er skridt nummer to. Skridt nummer to, der tager vi et møde og finder ud af, hvad er det for nogle lavt hængende frugter, som rapporten den har vist dig? Hvad er det for nogle muligheder, der ligger i markedet lige nu, for at du kan gå ud og fylde noget? Det kræver selvfølgelig også viden omkring din forretning. Hvad er det, du gerne vil ranke på? Hvad er det for nogle ting, du sælger i din webshop? Hvad er det for nogle produkter, du gerne vil komme til at fylde noget mere med? Det skal selvfølgelig ind i overvejelserne, inden vi begynder på step nummer 3. Og det er jo det sidste trin i SEO-arbejdet. Det er den praktiske del. Der er selvfølgelig forskellige områder, når vi snakker SEO. Der er de content på dit site, der er en teknisk del, og så er der selvfølgelig keyword-analysen. Og de her tre dele her, det er et spørgsmål om, hvad for nogle dele vil du gerne selv løse. Der er en mulighed for, at du løser alle tre ting selv på baggrund i den rapport, og med vejledning for os af. Der er også en mulighed for, at vi løser hele opgaven for dig, og så er der selvfølgelig en mulighed for, at vi kan arbejde sammen, hvor vi tag over på de dele, som du ikke selv føler tryg, vi ikke selv har lyst til at arbejde med. Det kunne for eksempel være den tekniske del af SEO'en, hvor du selv sætter ned og skriver dit eget indhold til dit website. Der er mange forskellige modeller. Det vigtigste er, at vi får en strategi, og vi kommer til at bevæge os frem. Hvis du gerne vil vide noget mere om det her, så giv os et kald. Jeg glæder mig rigtig meget til at høre fra dig. Vi snakkes ved. Hej!